Ampa Medical er en virksomhed, hvor vi udvikler et produkt til personer med stomi, så de kan slippe af med stomiposen. Jeg hedder Marie Parslov og er medstifter af virksomheden sammen med Cecilia Amitsbøl. Vi vil gerne udvikle en løsning til personer med stomi, som gør, at de ikke skal gå rundt med en stomipose 24/7. Det er for mange en både mental og fysisk byrde at gå rundt med sådan en pose klistret på maven hele tiden. Og mange af dem får hudkomplikationer under stomiposen, og rigtig mange bekymrer sig om lækage. Så vi vil gerne udvikle en løsning, som gør, at de slipper for de her gener og simpelthen slipper af med stomiposen. Vi er med i programmet Mates for Startup i håb om at komme i kontakt med nogle produktionsvirksomheder, som kan hjælpe os med at tage vores produkt fra prototype til produktion i stor skala. Vi på sigt vil jo gerne ud til alle personer med stomi i hele verden, og til start satser vi på Europa og USA.